nu. Hej! Vi skal lave en veninde-tag, friends-tag video her, hvor vi svarer på en masse spørgsmål. Ja, og det vil vi så gå i gang med. Det første spørgsmål er fra Benjamin. Der spørger, om vi stadigvæk ser Teletubbies. Nej. Det Men gør vi. det er da hyggeligt alligevel. Ja, det er okay. Og så er det Morgana, som spørger, hvordan vi mødte hinanden. Det var første gang i 7. Ja, det var første skoledag i 7. Dengang jeg startede i 7. Ja. Og så spørger Anne, hvad er det pine? Ej. Okay, hvad er det pineste, I har gjort sammen? Eller I har gjort? Det pinlige, du har gjort. Oh my god. Jeg tror, det pinligste, hun har gjort, det er pinligt. Meget pinligt. Okay, jeg ved ikke lige, hvad det skal hun have sagt. Okay. Vi skal Okay. Okay, så fortæller du. Skal vi se, hvad det er pinligt? Nej, det er sandt. Okay, det er meget pinligt. Ej, okay, det kan vi simpelthen ikke sige. Det er for pinligt. Ja. Og så er der fra Thea. Ja. Hvordan blev vi veninder og bedste veninder? Altså, vi blev veninder med Mie, hun var meget imødekommende. Og så tror jeg, vi blev bedste veninder, fordi vi havde det sådan rigtig, rigtig godt sammen. Og så begyndte alle at ikke gide sammen med os eller sådan et eller andet. Så var mig og Pernille. Og så var vi bare sammen hele tiden. Vi fandt, laver nu. Det ved jeg sgu bare, det skulle. Og så var vi ligesom sådan sammen hele tiden. Og så valgte vi bare bedste veninder. Fantastisk. Yes. Og så er der igen fra Thea. Hvad kan vi lide ved hinanden? Ja, altså Okay. det jeg kan lide. Jeg kan bedst lide Pernille, fordi hun er så ærlig, og hun er ikke bange for at sige sin mening. Og hun er virkelig rigtig sød og køn. Og Pernille, hun er ikke en, der holder sin kæft for at sige det. Hun er sgu ligeglad. Det er fedt, og Pernille har sine holdninger, og ja. Altså det er nok, hvad jeg skal lide ved Mie. Ja, det er det, der I kan se der. Det er det, I kan se lige der. Det er det der. Jeg kan lide hende. Okay, så går vi Ja, videre. altså jeg kan lide Okay, det der, okay. så hun er, fordi hun er sådan meget lalleglad. Og så hun er virkelig, virkelig smuk og meget blondinedum. Men altså, hun er bare dejlig. Okay, så er det Mikkel, som spørger, om vi har en crush. Nej, det har vi ikke. har jeg ikke. Nej, det har vi ikke. Altså, det har vi ikke. Altså, jeg har ikke. Og så er der Sarah Nipper, der spørger, om vi kan lide pindsvin. Nej. Ja, Jeg kan lide dem. de er seje. Klamme. Kunne vi ikke sige det fra om hinanden? Det kommer man til. Så er det Mikkel Nielsen, Sødeste som dreng. spørger den sødeste dreng. Ja, Mohammed. Mohammed Ja. var sej. det synes vi begge to. Ja, ja det er der. fordi han er ligesom den eneste, vi faktisk kan stole på. Ja, jeg føler også, at han er den eneste dreng, vi står på. Skal vi skrue? Nej, vi skal ikke skrue op. Nej, jeg skal skrue. Ej, men prøv det der. Ja, smarte. Okay. Ja. Jeg kan bare se, hvor meget jeg kan. Pæneste dreng. Ham nævner vi ikke her. Nej, vi har delte meninger her. Ja. Ja, okay. Det er egentlig ikke mange en. Hvad synes vi om Mikkel Nielsen? Du er pæn. Jeg kender dig ikke, men du er Jeg meget. synes, det er virkelig, virkelig sød. Du er rigtig rar og køn, og vi skriver sådan sammen, men ikke så meget mere. Og så er der Thea. Er I forelsket i samme dreng, eller har vi været, eller er I forelsket nu, hvis jeg hvem? Altså, vi har været forelsket i mange sammen drenge. Ja, men nej, vi er ikke forelskede nu. Nej, ikke nu. Vi skal ikke være forelskede, vi skal være nuller. Ja, og det bliver vi lige snart, vi kan. Men det er også bare lidt noget med Ja. Okay, så er det Silan. Har I nogensinde hørt hinanden prutte? Ja, vi har hørt den prøvet rigtig mange gange. Og så er der Sissel, som spørger, om vi kan lide kage. Og hvis vi ikke kan, så skal vi spørge, hvorfor. Jeg elsker kage. Vi elsker kage. Ja. Jeg tror ikke, jeg jeg kan faktisk ikke så godt lide kage. Ja, hvorfor?
Det kan jeg bare Jeg kan ikke leve uden kage. Kage det er det værste. Nej, det er det bedste. Ja, det er dit liv, mand. Jeg tror ikke, jeg skal gøre uden det, mand. Så er det Morten Barslund. Er jeg ikke sød? Jo, du er vildt sød, Morten. Virkelig, virkelig sød. Ja, det hun sagde. Jeg kender dig stadig. Jeg kender heller ikke dig. Vi har haft noget på et tidspunkt, hvor du var ikke sød. Og så... Se! Nå, okay. Nej, du er virkelig, virkelig sød, Morten. Det skal du... Ja, lige ved med at være dig selv. Det kan jeg da ikke. Okay, og så er det Morten, der spørger, om vi har en dildo. Nej. Nej, det har vi ikke. Nej. Videre. Men jeg har haft det i mit hus. Jeg tror faktisk også, jeg har haft 2. Jeg har haft 4 i mit hus. Oh my god, lille horny der, var. Det var ikke mig, det var nogen min far solgte på et marked. Det er klart. Mohammed og Martaj. Har I taget på hinanden? Ja, det har vi. Om vi har. Vi elsker bare at tage på hinanden. Vi laver ikke andet. Vi ligger bare og humper på hinanden om natten. Det er sådan, at vi kan få drenge, ikke? Hvad laver du, når jeg sover? Ej, vi har taget på hinanden, ja. Men det er bare sådan en røv og så spørger Niklas Skov. Hvad synes jeg om mig? Du er mega lækker, synes jeg. Det er virkelig, virkelig, virkelig lækker. Så lidt det, vi kalder en fejl. Altså, jeg vil godt bedømme dig, men jeg kender dig ikke. Og vi har skrevet det sammen. Og det er faktisk pisse lækker. Synes jeg. Ej, og så spørger Cindy om en masse spørgsmål. Hvad er hinandens livret? Altså, vi har snakket om det spørgsmål, og vi har faktisk ikke rigtig livret. Nej. Og så, hvordan blev I pludselig bedste veninder? Jeg tror egentlig bare, det skete sådan der, fordi vi var så meget sammen, og så valgte vi bare at blive bedste veninder, fordi se os nu. Vi er lalleglade idioter. Og så spørger hun igen, har I nogensinde været sur på hinanden? Ja, og mange gange. Men det går meget hurtigt over. Det løses hurtigt. Ja. Ej. Hvad er det, I bedst kan lide ved hinanden, siden I blev bedste veninder? Jeg tror, det var, at vi havde mange samme fælles ting. Ja. Altså, hun har malet rigtig meget på et tidspunkt, og jeg blev rigtig fascineret over, hun også gjorde det, og så ville jeg jo gerne, det er faktisk rigtigt. Hvornår har jeg malet? Ja. Ej, det kan jeg sgu ikke engang huske. Kan du ikke huske, du engang malede helt vildt? Du malede også lige så meget, som jeg gjorde, og det var det, jeg blev fascineret over. Okay, du er dum, Mia. Og så siger hun, har I mange ting til fælles, eller er I modsætninger ved hinanden? Vi har sgu mange ting til fælles. Men vi har også mange modsætninger. Ja. Vi er sådan en blanding. Ja. Og så spørger... Nej, så er det faktisk ikke så flere. Ja, det var det. Det var vores venindetag. Og ja, hvis I har flere spørgsmål eller andre ting, kan I jo altid skrive, og så kan I lade en, hvis det er, vi skriver. Vi elsker jer alle sammen. Hej hej. Hej hej.